Hver dag modtager jeg patienter, der tror, at deres krop er nedslidt. At det er normalt at føle sig træt, svag, afhængig. Men sandheden er, at din krop sender dig signaler hele tiden. Og nogle af disse signaler er utrolig præcise. Hvis du har mellem 75 og 89 år, og du stadig kan udføre mindst 3 af de 6 ting, jeg vil afsløre om et øjeblik, så er dine chancer for at nå 95 år eller mere ekstremt høje. Dette er ikke en mening. Dette er videnskab. Undersøgelser viser, at disse færdigheder er direkte forbundet med din hjernefunktion, dit hjerte, dine knogler og din muskelkraft. Og måske opdager du, at du allerede har dem, eller at du er tættere på, end du tror. Jeg er Dr. Karen Holm, specialist i ældres sundhed med over 30 års klinisk erfaring her i Danmark. I dag vil jeg tale med dig, som om du var i min konsultation, fordi det her er vigtigere, end de fleste tror. Hvis denne information er nyttig for dig, så husk venligst at trykke på Synes godt om-knappen. Det hjælper andre med at finde denne video, og det betyder meget for mig. Lad os begynde med det første signal, og dette overrasker mange. Det første tegn er, at du stadig kan stå op fra en stol uden at bruge dine hænder. Lyder enkelt, ikke sandt? Men det er ikke det. Denne bevægelse kræver styrke i benene, balance, koordination mellem hjerne og muskler og funktionel uafhængighed. Ifølge danske sundhedsmyndigheder er evnen til at rejse sig fra en stol uden støtte en af de stærkeste indikatorer for risiko for fald. Og fald efter 75 år er en af hovedårsagerne til tab af selvstændighed. Tænk over det. Når du rejser dig fra en stol uden at bruge dine hænder, bruger du dine lårmuskler, din hofte, din ryg og dit balancesystem. Alt dette arbejder sammen. Hvis din krop stadig kan gøre dette, betyder det, at dit nervesystem stadig kommunikerer godt med dine muskler, at dine led stadig fungerer, og at du har en muskelreserve, der beskytter dig. Læger forklarer, at denne bevægelse er så vigtig, at den bruges som en klinisk test over hele verden. Den hedder 2-5-testen. Det vil sige, at patienten bliver bedt om at rejse sig fra en stol 5 gange i træk, så hurtigt som muligt. De, der kan gøre dette på under 12 sekunder, har en meget lavere risiko for tidlig død. Dette er ikke tilfældigt. Din krop fortæller dig noget. Men der er mere. Om et øjeblik vil du forstå, hvorfor det næste tegn er endnu vigtigere. Men før vi går videre, lad mig fortælle dig en historie. Jeg husker hr. Niels, en 79-årig pensioneret revisor fra Kolding. Han kom til min konsultation fuldstændig frustreret. Han kunne ikke længere rejse sig fra stolen uden at støtte sig til bordet. Det tog fra ham hans værdighed. Han følte sig gammel, afhængig, en byrde for sin familie. Hans barnebørn ville hjælpe ham, men han hadede at skulle bede om hjælp hver gang. Jeg foreslog ham en meget enkel protokol. Hver morgen, lige efter at have stået op, skulle han lave 3 øvelser. Den første var at sidde og rejse sig fra stolen 10 gange. Den anden var at stå på det ene ben i 10 sekunder. Den tredje var at gå på tær i 5 meter. Intet mere. 3 øvelser, 10 minutter om dagen. Efter 6 uger kom han tilbage. Han var forvandlet. Han sagde til mig, doktor, jeg kan rejse mig uden hænder igen. Jeg føler mig uafhængig. Mine børn ser mig anderledes nu. Det var ikke et mirakel. Det var kroppen, der fik den stimulus, den havde brug for. Og du kan opleve præcis det samme. Nu går vi videre til det andet signal, og dette her er overraskende for mange. Det andet tegn er, at du stadig kan gå ture på mindst 30 minutter uden at stoppe. Dette lyder måske ikke som noget ekstraordinært, men det er det. En tur på 30 minutter uden at stoppe kræver kardiovaskulær modstandsdygtighed, lungekapacitet, styrke i benene og mental klarhed til at orientere sig. Ifølge den nyeste forskning er regelmæssig gang en af de mest kraftfulde beskyttere mod demens, hjerteproblemer og depression. Dette er et point, som folk misforstår. Mange tror, at motion er noget, man gør for at tabe sig. Men efter 85 år handler motion ikke om vægt. Det handler om at bevare din hjerne, dine knogler, dit hjerte og din uafhængighed.
Når du går, pumper dit hjerte ilt til hele din krop, inklusiv din hjerne. Din hjerne har brug for ilt for at tænke, huske og beslutte. Uden det begynder de at opstå problemer. Danske sundhedsmyndigheder anbefaler mindst 50 minutter om ugen med moderat bevægelse for voksne over 70 år. Men her er hemmeligheden. Det behøver ikke at være en time i træk. Det kan være 6 ture på 10 minutter. Det vigtigste er kontinuitet. Jeg har en patient, fru Kirsten, en 79-årig pensioneret lærer fra Roskilde. Hun var altid meget aktiv, men efter en sygdom i benene begyndte hun at stoppe med at gå. Hun blev bange for at falde. Så begyndte hun at blive mere og mere isoleret. Hendes humør blev værre. Hun følte sig fanget. En dag besluttede hun sig for at ændre det. Hun begyndte at gå rundt om sin have. Kun 5 minutter den første dag. Så 7 minutter. Så 10 minutter. Efter 3 måneder gik hun allerede 30 minutter hver morgen. Hun sagde til mig, doktor, jeg kan ikke huske, hvornår jeg sidst sov så godt. Jeg har fået mit liv tilbage. Dette er kroppens intelligens. Den reagerer, når du giver den, hvad den har brug for. Små skridt fører langt. Du fortjener at have det godt. Hvis du vil modtage flere praktiske sundhedstips som disse blandt de første, så overvej venligst at blive medlem af kanalen. Som medlem får du adgang til videoer før alle andre og kan stille personlige spørgsmål om din sundhed. Nu kommer vi til det tredje signal, og dette overrasker de fleste. Det tredje tegn er, at du stadig kan læse en avis eller en bog uden særlig hjælp. Dette lyder måske ikke som noget stort, men det afslører utrolig meget. At kunne læse kræver syn, mental koncentration, hukommelse og sprogforståelse. Når disse funktioner er intakte, betyder det, at din hjerne stadig fungerer godt. Videnskaben har allerede bevist, at mennesker, der læser regelmæssigt efter 70 år, har meget lavere risiko for demens. Læsning holder hjernen aktiv. Det stimulerer synapser, forbedrer hukommelsen og holder sindet skarpt. Det er ligesom fysisk træning, men for hjernen. Mennesker, der holder op med at læse, begynder ofte at miste deres mentale klarhed hurtigere. Men det er vigtigt at forstå, at dette ikke kun handler om at læse ord. Det handler om at forstå, hvad du læser. At kunne reflektere, huske hvad du læste i går. Dette er tegn på, at din hjerne stadig er robust. Jeg mødte hr. Erik, en 80-årig pensioneret lærer fra København. Han kom til min konsultation bekymret, fordi han ikke længere kunne koncentrere sig om at læse. Han begyndte at læse en side, og 2 minutter senere havde han glemt alt. Han troede, at det var begyndelsen på demens. Han var bange. Jeg undersøgte ham. Han havde ingen tegn på demens. Det han havde var søvnmangel og en voldsom mangel på vitamin D. Det var vinter. Han gik ikke ud, og han sov ikke godt. Jeg ordinerede vitamin D3, 25 mikrogram om dagen, og jeg bad ham om at gå udenfor hver dag i mindst 20 minutter. Efter 8 uger kom han tilbage. Han havde tårer i øjnene. Han sagde til mig, doktor, jeg læser igen. Jeg har allerede læst 3 bøger. Jeg føler mig levende igen. Dette er et vigtigt punkt. Mange gange tror vi, at vores hjerne er i problemer, men i virkeligheden har den bare brug for de rigtige næringsstoffer, godt søvn og lys. Små ændringer, store resultater. Og hvis du stadig ikke har trykket på synes godt om-knappen, så gør det nu. Det hjælper andre ældre mennesker med at finde denne information, og det betyder meget for mig. Nu går vi videre til det 4. signal, og dette punkt ændrer alt. Det 4. tegn er, at du stadig husker navne og ansigter af mennesker, du har mødt for nylig. Dette er ekstremt vigtigt. Hukommelse er en af de første funktioner, der påvirkes, når noget ikke er i orden. Men at huske ansigter og navne kræver ikke kun hukommelse. Det kræver opmærksomhed, interesse og social forbindelse. Undersøgelser viser, at mennesker, der forbliver socialt aktive efter 70 år, har meget lavere risiko for kognitiv nedgang. Hvorfor? Fordi når du interagerer med andre mennesker, aktiverer du flere områder af hjernen på samme tid. Du lytter, du taler, du fortolker følelser, du husker. Alt dette holder hjernen skarp, men her er den skjulte vigtige faktor.
Mennesker, der isolerer sig, selvom de har god fysisk sundhed, begynder at miste denne færdighed. Ensomhed er lige så farlig for hjernen som rygning for lungerne. Danske sundhedsmyndigheder påpeger, at ensomhed blandt ældre er en folkesundhedskrise. Den øger risikoen for depression, demens og endda hjerteanfald. Jeg husker fru Grete, en 71-årig pensioneret bogholder fra Helsingør. Hun boede alene efter sin mands død. Hun begyndte at glemme navne på mennesker, hun havde mødt i supermarkedet. Hun blev bange. Hun troede, at det var Alzheimers. Jeg talte med hende i lang tid. Jeg opdagede, at hun ikke længere gik til sit sygehold. Hun havde ingen daglige samtaler med andre mennesker. Hun var isoleret. Jeg bad hende om at vende tilbage til sygeholdet, endda hvis det kun var en gang om ugen. Jeg bad hende også om at ringe til en veninde hver dag, selv hvis det bare var for 5 minutter. Efter 4 måneder var hun en anden person. Hun sagde til mig, doktor, jeg husker igen. Jeg føler mig som et nyt menneske, 20 år yngre. Hun havde ikke Alzheimers. Hun havde ensomhed. Din krop fortæller dig noget. Pas på dig selv. Det er aldrig for sent. Nu kommer vi til det 5. signal, og dette er måske det mest vigtige af alle. Det 5. tegn er, at du stadig kan klippe dine egne tånegle uden store problemer. Dette lyder måske mærkeligt, men det er ikke det. At kunne bøje dig ned, se dine fødder, have koordination til at bruge en negleklipper og have fleksibilitet til at nå dine fødder er et utroligt præcist tegn på funktionel sundhed. Denne bevægelse kræver fleksibilitet i hoften, balance, syn og fin motorik. Hvis du stadig kan gøre dette, betyder det, at din krop er funktionel, at du ikke har alvorlige problemer med cirkulationen og at du har autonomi. Folk undervurderer dette, men læger ved, at evnen til at klare personlig pleje er en af de stærkeste indikatorer for levetid. Ifølge den nyeste forskning er mennesker, der mister evnen til at klare deres egen personlige hygiejne, også dem, der mister deres selvstændighed hurtigere. Dette sker ikke på grund af alderen. Dette sker på grund af mangel på bevægelse, dårlig kost og svigtende muskler. Her er den gode nyhed. Dette kan forbedres. Du kan genvinde denne færdighed, selv hvis du har mistet den. Men det kræver små daglige ændringer. Og nu vil jeg afsløre den danske opskrift, som vil hjælpe dig med at bevare og forbedre disse færdigheder. Dette er det punkt, hvor jeg vil give dig en dansk opskrift. En protokol, som du kan begynde at bruge i dag. Denne opskrift kombinerer 3 elementer, og den er ekstremt effektiv til at bevare muskelstyrke, fleksibilitet og balance. Det første element er hørfrø. Tag 2 spiseskefulde hørfrø hver morgen. Du kan tilføje dem til din rugbrødsmad, til din havregrød eller til en smoothie. Hørfrø er rig på omega-3 fedtsyre, som beskytter dit hjerte og din hjerne. Det hjælper også med fordøjelsen og reducerer betændelse i kroppen. Det andet element er simpel daglig strækning. Hver morgen, lige efter du står op, skal du lave 3 strækøvelser. Den første er at bøje dig frem og forsøge at røre ved dine tæer. Bliv stående i 10 sekunder. Den anden er at strække dine arme over hovedet og blive stående i 10 sekunder. Den tredje er at stå på det ene ben i 10 sekunder, så skifte. Dette tager kun 2 minutter, men det gør en enorm forskel. Det tredje element er sollys. Hver dag skal du gå udenfor i mindst 20 minutter. Det behøver ikke at være en lang tur. Det kan være i din have, på din gade, i parken. Det vigtige er, at du får naturligt lys. Sollys hjælper din krop med at producere vitamin D, som er essentielt for dine knogler, dine muskler og dit humør. Især her i Danmark, hvor vinteren er lang og mørk. Denne opskrift er nem at følge, den koster næsten ingenting, og den giver resultater. Mange af mine patienter har allerede forsøgt det, og de rapporterer forbedringer på bare 4 til 6 uger. Har du begået fejlen med at ignorere disse små tegn uden at vide det? Del din oplevelse i kommentarerne. Det hjælper andre med at føle sig mindre alene. Nu går vi videre til det 6. og sidste signal, og dette her er afgørende. Det 6. tegn er, at du stadig kan spise selv uden problemer. Dette inkluderer at holde bestikket, skære maden, bringe maden til munden og tygge uden smerter.
Mange mennesker tror, at dette er noget, der aldrig går tabt, men det kan det. Tab af appetit, problemer med tænderne, smerter i hænderne på grund af gigt, alt dette kan gøre måltider til en kamp. Og når du stopper med at spise godt, stopper du med at få de næringsstoffer, din krop har brug for. Dette fører til svaghed, vægttab, muskeltab og endnu større afhængighed. Undersøgelser viser, at underernæring blandt ældre er langt mere almindelig, end folk tror. Mange ældre mennesker spiser ikke nok, fordi de bor alene, fordi de har mistet interessen for mad, eller fordi de har smerter. Men hvis du stadig kan spise normalt, uden hjælp, så betyder det, at din håndmotorfunktion stadig fungerer, at dine tænder eller din protese er i orden, og at du har appetit. Dette er tegn på, at din krop stadig fungerer godt. Jeg husker hr. Søren, en 76-årig pensioneret tømrer fra Randers. Han kom til min konsultation, fordi han havde mistet appetit. Han spiste kun 1 gang om dagen, og han følte sig svag hele tiden. Hans kone var bekymret. Han begyndte at tabe sig. Jeg undersøgte ham. Jeg opdagede, at han havde en alvorlig mangel på zink og B-vitaminer. Hans krop havde simpelthen ikke de næringsstoffer, den havde brug for til at producere sultsignaler. Jeg ordinerede et multivitaminsupplement med zink og B-kompleks og bad ham om at spise 5 små måltider om dagen i stedet for 3 store. Efter 5 uger kom han tilbage. Han havde allerede taget 2 kilo på. Han sagde til mig, doktor, jeg er sulten igen. Jeg nyder at spise. Mine børnebørn vil gerne lege med mig igen, fordi jeg har energi. Små ændringer, store resultater. Nu vil jeg opsummere alt, hvad vi har talt om i dag, fordi dette er ekstremt vigtigt. Hvis du har mellem 75 og 89 år, og du stadig kan gøre mindst 3 af disse 6 ting, så har du en fremragende chance for at leve til 95 år eller mere. De 6 tegn er at rejse dig fra en stol uden hænder, at gå ture på 30 minutter, at læse og forstå, at huske navne og ansigter, at klippe dine egne tånegle og at spise selv uden problemer. Disse færdigheder er ikke tilfældige. De afslører, hvordan dit hjerte, dine knogler, din hjerne, dine muskler og dit nervesystem fungerer. Og det bedste af alt er, at hvis du har mistet en af disse færdigheder, kan du i mange tilfælde genvinde dem. Du behøver ikke at acceptere svaghed som en del af alderdom. Du behøver ikke at resignere. Din krop reagerer stadig. Den har brug for de rigtige næringsstoffer, den rigtige bevægelse og den rigtige pleje. Små ændringer kan gøre hele forskellen. Jeg har set dette hundredvis af gange i min konsultation. Mennesker, der troede, at de ikke kunne forbedre sig, opdagede, at de kunne. Det var ikke et mirakel. Det var kroppen, der endelig fik, hvad den havde brug for. Hvis denne information var nyttig for dig, så husk at trykke på synes godt om-knappen. Det hjælper andre med at finde denne video, og det betyder meget for mig. Og hvis du har spørgsmål, eller hvis du vil dele din egen oplevelse, så skriv i kommentarerne. Jeg læser alle kommentarer, og jeg svarer så mange som muligt. Tag det roligt. Pas på dig selv. Det er aldrig for sent at begynde at tage vare på din sundhed. Små skridt fører langt. Du fortjener at have det godt. Og husk, din krop fortæller dig noget. Lyt til den. Hvis du kunne lide denne video, er jeg sikker på, at du også vil kunne lide den video, der nu vises på din skærm. Jeg har lavet den specielt til abonnenterne på denne kanal. Vi ses der.